der virkelig er fart på. Det bliver 15:57 her i de store ring. Vi er klar til at køre. Værsgo! Kom så, publikum! Læg mærke til, det er ikke bare fuld skrue og slip hestene løs. Det er meget teknik, når der skal vendes. Ligesådan så skal I se efter groomsene, som personen bag på vognen hedder, hvor meget de skal arbejde for at holde vognen på plads, når der bliver vendt. Det er vognene, de står, og det blev Christina klædt.